800 og 1050. En viking er en søkriger eller sørøver, og tidsperioden rummer talrige plyndringer til lande og til søs, altså en stereotyp billede. I vikingetiden var det svært at kommunikere på tværs af store afstande, og det var derfor svært at hente ny viden eller sprede et budskab. Derfor kan man også kaste tvivl over troværdigheden, når historien bliver genfortalt lige flere gange fra person til person. Desuden ville man dårligt tale negativt om sine hædersmænd, og kunne med fordel fortælle historier, så den faldt til den ene eller anden side. Man kunne hurtigt forveksle de mange attentater på Gunnar med et enkelt, men det pynte på Gunnars ære, at de ikke nedkæmper ham med første hug. Middelalderen startede tidligt omkring år 1300 i de italienske humanister, da der skete en sammensætning af den antikke tidsalder og det nyere tidssamfund. Ordet middelalder er også et ord, som betegner Europas historie fra år 500 til 1500 og eventuelt. Betegnelserne for folkeviser er egentlig misvisende, fordi at visningerne sandsynligvis er opstået i lavadeligt overklassemiljø. Folkevisernes alder kender man ikke nøjagtigt til, men viserne fortæller om middelaldersamfundet, om livet på herregårdene og forskellige slægtsveje. De første viser er cirka nedskrevet i 1450. Folkevisedækning er fælles for hele Europa. Det menes at stamme fra Frankrig og blev beredt via kædedansen. Reformationen startede den 31. oktober år 1507, da den protestantiske kirke blev dannet. Martin Luther fik trykt sine 95 teser ved hjælp af bogtrykkerkunsten, som var en af tidens store opfindelser. Kirken mistede en del magt efter denne store opfindelse, da Bibelen nu blev oversat til andre sprog end bare latin. Dermed kunne borgere i de forskellige byer pludselig være med og forstå nu, hvad der blev sagt. Kirkens folk var nu ikke de eneste, der kunne læse Bibelen, og med det kunne de ikke bare fyre en løgn af. Afladsbladet er et fortrykt papir, som man køber af kirken for at forkorte den tid i skærsild. Det eneste, der skete ved afladsbladene, var, at kirken fik penge, og borgerne troede, at de nu var sikret for helvede. Men Luther var stærkt uenig. Salmer optræder ofte i kirkelige seancer og er komposition til gudstjenester. Ja, i nogle tilfælde en gudstjeneste i sig selv. De første salmer blev brugt til at oplyse folk om de kirkelige budskaber, da hele gudstjenesten foregik på latin, og folk ikke forstod, hvad der egentlig blev sagt. Dog blev dette først en realitet efter de første salmer, som stadig blev sunget på latin. At der også findes salmer på dansk, kan vi takke Luther for under reformationen og oversættelsen af Bibelen. Vi kan alle nikke genkendelse til, at musik og sang er en del af mere attraktivt end evig præget. Altså et virkemiddel, som skabte opmærksomhed i kirken, og måske endda det vigtigste. Der findes salmer til alle højtider, og de rummer oftest en form for kommunikation mellem Gud og mennesket. Enten den ene eller den anden vej. Man kan være en klage såvel som et ønske. Salmes vigtigste rolle er at samle menighed om kristendom. Derfor blev det også hurtigt til en sang for hele menigheden, og ikke blot et kor, som det var i de første år. Allerede i det gamle testamente optræder salmerne. Davids-salmerne var blandt de første salmer. Også i dag bliver salmerne brugt til at skabe en fællesnævner og en lighed blandt den kristne befolkning. Om det er en konge eller hjemløs, der begraves, er det den samme salme, der bliver sunget. Barokken var den bedste kulturperiode, der var på mode i ca. 1660 og 1720. Og kendetegnes af dramaet og storheden, der indgik i periodens kunstmarker. Barokken udsprang fra den katolske kirke for at vise deres storhed og magt under modreformationen, som så gjorde, at alle kunstformer indebar religiøse temaer og referencer. Imens brugte aristokraterne barokarkitekturen til at imponere eventuelle gæster og vise deres storhed frem. En af Danmarks store barokdigtere er Thomas Kingo, der Memento Mori, oversat fra latinen,
husk at du ikke skal dø, er en påmindelse af, at vi alle skal dø på et tidspunkt. Påmindelsen blev ofte udtrykket gennem billeder med Vanitas motiv, med symbolske genstande som kraniet, timeglas, slukket lys eller en flue på et æble. Livet på jorden synes tomt, imens himlen havde fylde, og det var, hvad folk ville opnå. Inden for barokdækken var den danske kunstner Thomas Kingo en stor fan af memento mori, og brugte for eksempel Vanitas motiv i hans digt Ked af verden og kær af himlen, der tydeligvis viser fortvivlelsen af at arbejde som træl på jorden og alle de buer, i forhold til deres drøm om at komme i himlen. Oplysningstiden bygger på en revolutionerende folkemængde, der hævede videnskaben over religion. Mange af det almene såvel som det adelige folkefærd blev stødt over de nytænkende filosofer, og mange blev henrettet af samme grund. Dilemmaet i Holbergs karakterkomedie Erasmus Montanus er enkelt. Rasmus er en videnskabelig professor, som kommer ved en uforanderlig nyhed. Jorden er rund. Ingen vil tro ham, og det forandrer ham i at gifte sig med sin kæreste Elisabeth, da hendes far ikke tillader ægteskab. Byens Dein, Per Dein, er strengt imod den nye oplysningsmand forstandelse og siger ham imod, men uden brug på argumentation. Jeg siger en hane, og jeg skal bevise det så klart som 2 og 3 er 5. Rasmus kalder Per Dein en hane og argumenterer hele vejen igennem til Per Deins store invitation. På trods af Rasmus' risiko for at miste kæresten Elisabeth. Jeg fik lige beskrevet min kæreste. Undskyld. Romantikken er en kulturperiode med højdepunkt i 1800-tallet. Det er stærkt det her. Som en reaktion på oplysningstiden, fokus på fornuft og logik, dyrker romantikken de store følelser som en vej til at finde ind til en dybere og højere mening med tilværelsen. Romantikken blev ofte afspejlet i form af billeder af idylliske landskaber, hvilket også ses i de tysk-inspirerede idealistiske litterære værker. De er alle præget af livsforstået og dyb poesi. Man mente, at enhver dansker indeholdte en del af Danmark, altså en dansk ånd, og var enkelt dansker var noget særligt. Der blev lagt meget vægt på det folkelige og panteismen, altså at Gud er i alt. Tak skat. Det moderne gennembrud er en direkte kontrast til romantikken. Det er en tid, hvor bønderne opgør med de højere magter, vedrørende deres kår og rettigheder. Mange bønder sulter og lever under frygtelige betingelser. Forfattere som Herman Bang og Henrik Ibsen skriver revolutionerende om virkeligheden bag alt i dybden. Også store nytænkere som Georg Brandes florerer i denne tid. I takt med industrialisering flytter folk fra land til by, og ejendomsforhold, ligestilling og globalisering er en del af de nye begreber.